Her er Per, postmand Per, i sin bil med sin lille kattemi. Per kører ud med pakker og breve i store stakker. Postmand Per er en meget særlig mand. Her er Per, postmand Per, i sin bil med sin lille kattemi. Han hjælper sine venner og alle dem han kender. Postmand Per er en meget hjælpsom mand. Nej, hvor bliver den fint. Jeg har pudset hele natten nu. Men hvad satan? Hvad fanden er det, vi har der? Det skulle Per, det svin. Hej Per, din satan. Brevene ligger derhenne, du kan bare gå hen og kigge på dem. Jeg kommer lige om lidt. Han er altså bare ved at være så klam. Ja Per, som du ser, så har du fået ret mange breve. Ja, det gør det godt nok se. Der er der godt nok mange. Der er en til mig her, da. Det var da godt nok sødt. Høj, der er mange. Høj, ja. Og der er et mere til mig her. Se, jeg har fået 2 nu. 2 breve, hvor der står til Per på. Så jeg har fået et, din fede sæk. Nu åbner jeg altså mit ene. Der står: Hej Per, du ligner lort. Det gider jeg sgu ikke kigge på. Nu åbner jeg det nye der. Der står: Hej Per, du ligner lort. Ja, så åbner jeg et mere. Der står: Hej Per, du ligner lort. Et mere: Hej Per, du ligner lort. Og sidste: Hej Per, du ligner lort. Der står altså bare ikke andet end jeg ligner lort. Men hvis jeg tænker mig om, så kan det godt være, at det passer. Hvad er bedst? Har der ikke noget, der kan hjælpe mig med at blive lidt pænere? Jo, det kan du tro, jeg har. Nu skal jeg lige finde den til dig. 2 sekunder. Ja, det er godt med dig. Her har vi den. Det er rigtig, rigtig sundt. Nu bliver du stjernesmuk. Jeg tager lige alle mine breve. Så her har du nogle penge. Tak, hej hej. Og jeg misser sgu da en bagdrøner. Nej, nogle fine blomster. Prøv at se, hvor røde de er. Hvad fanden, det skulle da Per, det der. Hej tøser. Hej Per. Smag så. Jeg har nogle breve til jer. Jeg nupper lige hatten af. Hej Per. Se, hvad jeg har strikket i dag. Er den ikke flot? Hej. Jo, den er da ret fin, da. Det her tøser, jeg har breve med til jer. Hej, tak. Må jeg så. Tak igen. Nej, hvor fint. Så. Se her Per, jeg har bagt lavkage. Og den er til dig. Jamen, tak skal du have. Hvorfor i alverden skal jeg have den? Det er fordi, du er så grim. Det synes jeg nu var lidt strengt, det der. Men, Se, hvad jeg har fået. En mus. Den må du faktisk få, Per. Jeg synes selv, den er meget hæslig. Her. Jamen, tak skal du have, tøs. Den er jeg meget glad for. Ja, det var så lidt. Men, jeg må videre. I må hygge jer. Hej hej. Hej. Pikhoved. Ses, kællinger. Ja. Klask. Jeg fik fandme en lavkage. Den ser godt nok god ud, da. Nå, men vi må gemme den til senere. Høj, lavkage. Bonus.
Nå, Nej, den må jeg få fingrene i. du piller ikke. Det er en satans lortedyr. Så, du kan videre. Må jeg godt få noget kage? Hold din kæft, kælling. Hvor jeg elsker min lille kirke. Den er godt nok lidt lille, men hvad sagde den? Det fungerer sgu. Nej, en bibel. Hvor er den pæn. Hej Besse, kører det for dig? Jeg har brev med til dig. Jeg ved sgu ikke, hvem det er fra. Har du gang i en eller anden her for tiden? Nå, det må være Lima. Og Lima? Ja, hun er sgu god i sengen, du. Her har du dit brev. Hvad kender du til det? Det er ikke noget. Her er en bibel. Din satan. Hvad skal jeg bruge den til dig? Jeg skal sgu da læse. Nå, så kan jeg snakke ordentligt. Nå, det var fint. Tak skal du have. Du må have det. Gud være med dig. Det er godt med dig, din gamle støder. Du må have det. Vi ses du. Hej hej. Hej Per. Hyg dig. Kæft, han er ved at være åndssvag, den gamle støder, mand. Nå, jeg må videre.